Vi mødes der, hvor vi starter. Det er så mig og Karl Emil igen. Vi vil godt starte Minecraft. Ja. Det er Karl Emil så. Ja. Jeg lægger lidt. Jeg prøver lige at gøre noget. Synes video, så jeg kan nok... Lukas, du er med ned og mine. Ja, det kan godt være. Ja, vi har fået en kiste. Lol. Vi har fået en kiste mere, fordi der kom en creeper og sprang noget af vores ting. Så lavede jeg lige en kiste ekstra. Ja, det gjorde jeg. Jeg bliver nødt til at tale lidt højere, fordi i vores anden video, så var det simpelthen alt for lavt. Jeg snakkede. Ja. Ja. Nå, jeg laver lige mig. Jeg kan læse op det der stensværd og det der stensværd, og så kan jeg lige... Vil du med ned og mine? Ja. Ryk der. Der, og så skal jeg lige have en hakke mere. 2, 3. Andrea? Hvis I synes, jeg lægger lidt, så må jeg virkelig undskylde. Ja, jeg skal tale meget højere. Ja. Jeg skulle lige lidt hjælpe det her. Kan I bedre høre mig? Karl Emil, kan du bedre høre mig? Ja. Godt. Jeg er den helt klistret op i munden. Nå. Hov, jeg skal lige lægge noget i munden. Lukas, vi skal over og mine. Ja. Kom. Jo, jeg så en rigtig god mine. Okay, hvor? Den går hen. Vi skal sove. Vi har jo ikke nogen senge. Creeperen sprang. Lige meget. Men jeg godt klare os. Vi kan hurtigt lave noget, fordi vi har masser af spænd. Hvad det nu hedder. Til næste. Undskyld. Jeg kan stadig PvP. Det var mega griner. Jeg håber bare lige. Dumme får. Undskyld. Ej, hvad laver du? Du smadrer min rustning. Den er snart ved at gå ud. For lam. Endnu et får. For lam. Hvor er du? Hvor jeg er? Ja, når du er derovre. Fordi der skete det, som der skete med mig og Asger. Han kom til at hoppe med en revne, og så skulle vi begge to stå dernede og kæmpe til døden. Og så endte det med, at vi døde 10 gange. Han sprang dernede. Zombie! Jeg dræber forne. Jeg er zombie fighter. Okay. Jeg er fordræber. Jeg er forfighter. Forfighter. Jeg er forfighter. Ja, jeg er. For langt. Ja, for langt. Og et brunt. Er der? Nej, det er der ikke. Jeg har 2 brune og et sort. Og vi har også... Du går lige... derhjemme. Jeg skal tale meget højere. Ja. Meget højere. Kan man overhovedet høre mig? Ja. Au, jeg dør af et skeleton. Jeg vil helst ikke dø af det. Kom, der er Enderman. Den nakker du. At hvad? Der er en Enderman. Den tager vi sammen. Enderman tager vi sammen. Okay. Vent lige på mig, der er et skeleton bag dig. Det er mig? Nej, nu er den gået på mig. Okay, kom. Er du klar? Den er græsblok. Tag Enderman. Men der er creepers og alt muligt ved siden af. Okay, vi kan godt. Vi tager alt sammen. Først Endermans. Og spiders. De er meget irriterende. Og skeletons. Jeg er bag dig. Ja, pas på creeper. Og folk får for langt. Undskyld. Au. Er du ved at dø? Mellem. Har du noget kød? Jeg mangler et. Men så er det godt nok. Og har du et ekstra sværd? Nej. Jeg tror kun lige, vi kan nå at dræbe den her Enderman. Den går efter mig lige pludselig.
Vi er et svært døde. Døde det svært? Au. Ja. Ja, vi nakkede den. Ja, jeg blev level 15. Og min sko er gået i stykker. Mine chestplate og mine støvler er snart gået i stykker. Mine støvler er i stykker. Jeg må virkelig undskylde, hvis det larmer i baggrunden af Karl Emil. Ja. Det er fordi hans headset, det virker ikke. Nu skal man spørge Andrea. Det er gået i stykker, er det ikke? Det er gået i stykker, Karl. Nej, jeg ved det ikke. Lyden lager. Jeg kan ikke høre dig, når jeg tager det på. Eller du kan heller ikke høre mig. Der er så mange. Der er godt nok mange steder. Det er nok lidt kedeligt for jer at se mig drikke på. Måske kan du være så at se mig. Yeah. Men I kan ikke se mig. Okay? Jeg skal lige ud og dræbe nogle zombies med hænder. En får, det vil jeg godt. Og jeg tror, vi har nok uld. Jeg har i hvert fald nok til 1,5 seng. Jeg har nok til 5 senge. Jeg er nok til 2 senge. Jeg er nok til 5. Tror jeg. Jeg har 4 brune og 2 hvide og 5 gule. Nej, hvide og 2 sorte. Når Lukas, hvor var den gode mine? Det var slet ikke den her vej. Skulle vi derhen? Og så spring dumme creeper. Nej, dumme creeper. Jeg vil altså ikke gøre det. Vi vil have en CD, Lukas. Nå, nej, det kan man ikke få. Så skal man bruge skeleton. Jeg tror, jeg dør nu, Karl. Nej, jeg kommer. Jeg er din hjælper. Der kommer. Et liv. Jeg har intet sværd. Og der er 2. Ja, de dræber hinanden. Får man se det af det? Nej. Hallev. Jeg døde. Ja, det var så her, vi spawnede. Derovre ligger en ting. Okay, jeg tager lige alle mine ting selv. Karl, du har ikke taget dem, vel? Nej. Jeg tog min XP. Jeg var level 15. Så skal bare fjerne mine ting. Jeg er level 17. Ja, og 15 af dem, det var mine. Ja, kan vi ikke lige gå hjem? Gå. Skal vi prøve at dræbe den? Der var meget larm. Kom nu. Er du glad? Jamen, jeg nakker min. Jeg har 1,5 liv. Help me. Ja, der er også et Enderman. Hjælp mig, jeg kan ikke spore det. Jeg har noget svært. Jeg har heller ikke svært. Har vi noget svært mere? Jeg løber hjem. Okay, det gør jeg også. Er du hjemme? Nej. Er du? Nej. Er det der mine? Jeg har 1,5 HP, men jeg vil med. Iron. Jeg tænkte over, at vi vil lave noget iron. We're coming from Darmok. Vi håber altså virkelig, at I kan se, og at I vil nyde vores videoer. Hvad? Vi håber virkelig, at I kan se, og I vil nyde vores videoer. Lukas, kan du ikke gøre sådan noget, så man også kan få lille billeder af mig? Jo, man kan godt se dig. Ja, i den her video, men det kan man ikke så meget i den anden. Jeg mener du... Altså i virkeligheden? Ja. Et rigtigt billede. Hvad? Et rigtigt billede. Nej. Minecraft-billede. Spider. Jeg har kun en hakke. Den flygter. Karl Emil, man kan næsten ikke høre, hvad du siger. Den flygter. Karl Emil, kan du ikke bare få dit headset til at virke? Ja, min far er hjemme, og jeg ved ikke, hvordan man gør. Nå, hvad har vi her? Det
Der var ikke noget i den mine. Nu har jeg fundet den der mine, som jeg sagde, der bogkode. Jeg henter lige noget kød og et svært til os begge to. Godt. Ej, det er din pasta? Prøv lige at se det her billede, der ligner lidt nu lidt. Du har puslet sår. Bare lyst i stedet for rødt. Skal du Vi må godt lave et jernsvær, ikke? Har du taget et jernsvær? Nej. Nej, jeg har ikke noget. Og I må undskylde i første video, at der er så meget lavabrummen i starten. Det var noget, jeg kom til. Jeg vidste ikke, det ville larme så meget, når man optog. Ja. Der stod der ikke så meget. Der stod, skal det ikke sådan stå? Andrea vil gerne til fri til skole. Mandag den 24.11. Så hun skal på forlænget weekend på skole. Det kunne være rigtig rart, hvis I skrev det description, altså beskrivelsen, om I synes, Carl skal gøre det, så man kan skrive set home og sådan noget. Eller hvis I synes, det er for snyd, så skal I sige nej. Ja. Eller skrive nej. Så, du er vist ikke så tit syg i skolen. Karl Hvad? sværne. At hvad? Har du lavet sværne? Ja, jeg kommer nu. Tv dig til mig. Kan I komme være lidt stille, Ditte? Ja, undskyld. Svær. Vi skal også se det, tror jeg. Ja, et sværd. Du har brugt det. Ja. Greb til en lille ko. Det er sådan, at du ikke har Det vil jeg have brug for. Det er selvfølgelig først op i weekenden. Er det her den gode mine? Ja. Hvorfor var det ikke. Det var det ikke. vej kom du fra? Jeg så bare, der var noget iron i. 12 iron. Ja, så når mor og far skal Bare for iron. så sætter de på dig. Sarah. Jeg skulle gå hen. Karl, jeg har ikke set det. Linket. Ej, hvor det en dårlig mine. Du går den forkerte vej. At hvad? Den der vej, som jeg har set. Hvordan vækker de dig i hverdag? Noget bliver den. Iron. Altså, det her det er dig, ikke? Hvor mange Creep. iron har du? Ikke noget endnu. Der er også creeper. Nej, vores iron. Godt. Ej, hvad vækker de? Jeg har 20. Hvorfor slår du mig? Jeg vil have et iron. Det er bare. Du fik 2 iron. Ej, det siger du. Det var smukke pige. Vil du se den rigtige mine? Ja. Vi skal lige undersøge den her først. Altså, jeg har ikke været ude. Ja, så har du lige haft noget. Virkelig Også undersøge det. spejderspawner. Jeg har fundet en ny spejderspawner. Se, det var det, jeg sagde. Det var jo den gode mine. Jeg går hen og deaktiverer den. Jeg fandt 2 bøger. Enchanted. Fedt. Kom så, deaktiver spawneren. Deaktiver den, Karl. Hvem er med deaktivere? Okay, giv mig 5 fakler. 5 fakler. Nej, Karl, ikke smadre den. Nå, undskyld. Lige meget. Vi kan tage mostdommen. Det er power 3 og infection 1. Prøv lige at give mig den. Men jeg prøver lige at sætte den på dansk. Så jeg går lige. Du kan også bare trykke options. Sådan er færdig multiplayer. Og vi spiller altså ikke på et eller andet crap lane. Vi spiller skam på en rigtig server. Det er effektivt 1 og kraft 2. Nej, 3. Og vi sætter lige nogle fakler. Jeg sætter også lige mine dansk. Jeg håber, I skriver Hvorfor skal vi egentlig bruge det her, Lukas? Skriv i kommentarerne, hvis I ikke vil have den på den. Så må det være mit der. Men lige nu har jeg det. Jeg kan ikke have forskel. Måske. Og så også har cobblestone. Hvordan får man egentlig mudstone, Karl? At hvad? Hvordan får man egentlig mudstone? Det her det er den eneste måde, som vi lige har gjort, man kan få det på. Så nu Vi skal kan også lige tage kisterne. Nå, Det er jo. sjovt.
Dem tager du. Så indtil videre så har vi fundet 2 spawnere. Jeg håber altså virkelig ikke, det gør noget, at der er så meget larm. I næste video så er der ikke så meget larm. Så lover vi, at der ikke kommer så meget larm. Ja. Der er flere. Venner, den har jeg været med i. Det var den vej, som jeg tog. Jeg håber virkelig, at vi kan opnå næsten det samme mål som Alex og Emil og sådan noget. Men det tror jeg ikke, vi kan nu. Vi er heller ikke så gamle. Vi er 9 og 10. Karl, er du ikke? Nej, vi er 10 og 10. Ja. Og hvor gamle er Alex? Det er 19-18 stykker. Karl, jeg har fundet den rigtige mine. Jeg lige noget en anden mine. Okay, vent. Med kul i. Der er også kul i mine. Iron! Fedt. Jeg behøver altså ikke at råbe så meget op for de der iron. Nå, det var bare en dårlig lortemine. Jeg håber altså virkelig ikke, at det gør noget. At det er så mørkt. Nej. Du skal ikke bare en lortemine. Der er masser af iron. Nej, den her. Masser til penge. Okay. Au. Undskyld. Der er bare lige en zombie, jeg slog til. Se, det er ikke bare en lortemine. Det er iron. Laura, sig lige til mor, at jeg optager. Mor, Lukas optager. Jeg skulle sige for Lukas og mor. Jeg skulle sige for mor, Lukas sagde, at Lukas optager. Det er meget kompliceret. I skulle sige fra mor til Lukas, eller fra Lukas til Lukas til Lukas. Jeg har brug for fakler. Jeg skal se til fakler. Giv mig lige et par stykker. Jeg er lige i battle. Undskyld. Jeg troede lige, du var en mob. Ligner jeg en mob? Prøv snart de fakler. Pas på, creeperen ikke springer dem. Eller... Nu går jeg bare forbi. Nå? Ikke gå her. Det er begge to røg ned. Ja. Du ser, om du kan komme op igen, okay? Så udforsker jeg her nu. Lol. Det glemte jeg. Jeg håber altså ikke nogen. Creepers! Skeleton. Er du kommet op, Karl? Ja. Hvor meget iron har du? Hvad? Jeg er 13. Jeg har 29. Jeg bliver ved at dø. Jeg har 1 liv. Men det var heldigt, jeg var så mega akrobatisk. Jeg har 29 iron. Et halvt liv. Jeg døde. Han fik en fakkel. Karl, det tilbyder jeg lige til dig. Læk. Jeg håber altså ikke, det lød for Hvor døde du henne? Hvor jeg døde? Du gik op, ikke? Jo, og jeg er nået til ned. Er du nået ned? Ja, nej. Herover ned. Det er, hvor vi faldt ned. Ja. Og så følger jeg faklerne. Karl, giver du mig lige min ting? Den tog lidt jernsvær. Nej, det har jeg. Jeg giver mig lige alle mine ting. Det var godt nok mange ting. Ja. Camille, du kan hente her lige om et øjeblik. Jeg har 49 kul. At hvad? Jeg vidste ikke, at jeg havde 49 kul. Du vil hente lige her om et øjeblik. Okay. Du kan være her hver. Jo, det vil jeg godt. 42 Jeg skal snart til svømning. Okay. Hvornår snart? Jeg vil sige lige om... Nej, jeg ved ikke. Prøv at spørge. Det er en, der hedder Luna, der henter mig. Nå. Har du 2 barnepiger? Nej.
Okay, er det ikke en eksplosion? Men Luna er også bare en, der går på en svømmehold, så nogle gange henter vi hinanden. Au! Dum skeleton. Okay. Jeg tror også, det er ved at være et kvarter nu. Ej, vi kan godt holde længere end et kvarter. Jeg tror, der er en eller anden, som der slår på mig. Nå, det var en creeper. Nå ja. Jeg mistede et liv. Og jeg mistede min jernbuks. Nej, læderbukser. Jeg tror også, når vi kommer tilbage, så laver vi noget ordentligt armor. Ja, ud af iron. Ja, armor. Det er lidt kedeligt for jer at se alt det her. Men Karl, så kan jeg også se hele vores video igennem. Når du skal til svømning, imens jeg uploader. Eller først se den igennem, og så uploader jeg. Sæt tør kommentar. Karl Emil, er der støj hos mig? Er det hvad? Er der larm hos mig? Lidt. Der var meget mere hjemme hos mig. Ja. Creeper. Jeg lavede det næste. Jeg fik kun et cobblestone, og den smadrede sindssygt meget. Bare sindssygt. Mushroom. Jeg synes, det er sjovt, mushrooms lyser. En smule. Karl, hvad er det nu, man skulle trykke for at kunne se, hvad for et lag man er på? Karl Emil? Hvad? Hvad er det nu, man skal trykke på, hvis man vil se, hvad for et lag man er på? Det er F3. Er det F3? Jamen, hvad mere på Mac? Bare F3. Det virker altså ikke. Shift F3. Det kan jeg F3. Jeg har fundet smaragd og guld. Har du en... Har du fundet smaragd og guld? Nej. Creeperen sprang smaragden. Nej, det gjorde han ikke, vel? Jo. Nej. Nederen. Nej, mand. Nederen. Bare har guld. Nå, det kan du ikke. Hvorfor ikke? Fordi man skal bruge jernpickaxe. Ja, men også jeg har en. Har du en? Ja. Unfair. Fuck dig. Nu har jeg lige ved at skubbe mig ind i lava af en zombie. Okay, jeg går ud. Gjorde du hvad? Jeg skal gå. Nå, okay. 6. Ja. Hej. Jeg tror også, jeg stopper og se filmen nu. Vi ses en anden god gang. Ja, hej. Hej. Det kan man ikke sådan her. Det glemmer jeg helt så. Jeps, og nu stopper jeg. Hej hej.